hvordan tænder man den her? Optager den? Den optager, det er godt. Hej, mit navn det er Stripperbørge, og jeg vil gerne fortælle jer lidt om mig selv. Altså, jeg har nogle rigtig stedige forældre. Og dengang, at jeg lå i min mors mave, så besluttede de sig for at kalde mig Børge. Det ændrede sig så ikke, dengang, at de fandt ud af, at jeg var en pige. Så de besluttede sig for at kalde mig Børge. Og da jeg, selvom jeg er 32 år, ikke rigtig har haft tid til at skifte mit navn endnu, så hedder jeg stadig Børge. Men ja, lige meget med det. I min fritid, så ser jeg My Little Pony. Og Rarity, det er helt klart en lille laver det store søster. Jeg sidder op her. Du kommer lige på YouTube. Hej. Jeg elsker One. Jeg elsker One Direction. Ja, det er fint, Emilie. Gå nu ud. Gå nu ud. Ja, det var min lille søster. Hun skal fucked op i hovedet med det der One Direction. Nå, jeg samler også frimærker. Og så spiller jeg alle instrumenter i hele verden. Altså, lige meget hvad for et instrument du laver, spiller jeg det. Og det vil jeg vise dig i næste episode af Stripperbørge på eventyr. Men vi ses ikke indtil det. Men så ses vi så næste gang, eller så er det ikke hvad jeg siger? Vi ses næste gang, og vi ses ikke indtil det. Så have et godt liv alle sammen. Sådan. Sig farvel mine. Farvel YouTube og One Direction. Ja, farvel sådan her. Så, Hvordan skal jeg arbejde med det her? Hvor tænder man det her? Hvor er den optager? Nå, hej. Mit navn, det er Stripperbørge. Emilie, hvad vil du? Emilie, jeg sidder lige optager. Optager du? Emilie! Kommer de på YouTube?